God eftermiddag og velkommen indenfor igen til plenarsessionen. Hvor er det dejligt at se jer. Jeg ved, at I har haft nogle rigtig gode samtaler, workshops, oplevelser i kunstinstallationen, men også haft tid til at dvæle og eftertænke og botanisere, måske i virkeligheden læse lidt også. Det er jo en dag, som giver anledning til at løfte låget en lille smule. Jeg er blevet spurgt, hvordan kan vi nu tage noget af alt det materiale, som er blevet delt her med os videre? Er der opsamling? Kommer der en lille pakke ud? Er der links? Er der noget? Det, der foregår her i plenarsalen, som er foregået i går og i formiddag og nu til eftermiddag, bliver optaget. Så der er adgang til alt det, der bliver sagt i rummet her efterfølgende. Og så vil jeg opfordre til, at hvis man har oplevet en session et eller andet sted i løbet af dagen, som har været inspirerende og interessant, så række ud til oplægsholderne, række ud bilateralt til dem, som har gjort noget særligt for jer. Fordi alle bliver jo glade for at blive kontaktet, og netværket vokser på den måde. Så jeg tænker, det skal man ikke holde sig for fint til. Det var også noget, det vi talte om i går, ikke? Ja. Vi skal denne session tale om vejen frem mod en dansk trivselsøkonomi. Jeg får 2 korte keynotes herop på scenen og en samtale efterfølgende. Og det er en samtale, som jeg har lyst til, at vi alle sammen deltager i, lidt ligesom vi gjorde med vores parlamentarikere, en spe. Så skulle der være noget, hvor I tænker, det bliver jeg simpelthen nødt til lige at få spurgt Emma Holten om, eller Mads Falkenflet, eller Peter Birk, eller Anders Morgenthaler. Så tag lige en note, måske en mental note, og så sørger jeg for, at der bliver lidt plads til, at vi får stillet spørgsmål og kommentarer. Emma Holten, du er hos os. Velkommen til. Kom du herop på scenen til mig. Feministisk aktivist, menneskerettighedsforkæmper, forfatter, senest jo til Værdien af omsorg, som jo har gjort dig til en debattør, verdensstjerne i Danmark. Og det er vi glade for, fordi det er jo en kærkommen debat, som rimer fuldstændig på trivselsøkonomi, og det er derfor, du står her. Om et øjeblik, så sætter vi dig i spil sammen med nogle flere mennesker, men foreløbig er gulvet dit alene. Værsgo. Mange tak. Og husk at holde mikrofonen helt op til hagen. Yes. Nu må jeg ikke få mig til at græde. Jeg skal lige i gang. Det var lidt rørende. Det har været en lidt hård måned. For 2 måneder siden, der skrev en amerikansk økonom, som er tidligere chefrådgiver for Obama, at der var sket noget meget pinligt for den økonomiske profession. Og det var, at de ikke havde forudset den inflation, der opstod efter krigen i Ukraine. Han sagde, it's an embarrassment to the profession. Vi vidste ikke, hvad det var. Vi vidste ikke, hvad man skulle gøre. Vi forstod ikke, om det ville gå over om lidt, om det ville vare i lang tid, om vi skulle hæve renterne, om vi skulle sænke renterne. Vi anede trods alt overhovedet ikke, hvad det var, der foregik i hele økonomien. Og sagde han, det var lidt pinligt, fordi nu har vi studeret inflation i 70 år, og vi følte, at vi var fuldstændig på bar bund. Jeg synes, det var et meget inspirerende og godt indlæg, fordi han jo sagde noget, som på en måde er indlysende for de fleste af os, som er, at det er ret svært at forudsige fremtiden, og det er ret svært at forstå, hvad der sker i hele samfundet på én gang, med et simpelt svar. Men det er bare meget sjældent, at vi får den her fælles erkendelse af, hvor svært det egentlig er at forudsige, hvad der sker i økonomien. Og når vi snakker om økonomien, så er det, vi egentlig mener, det er jo samfundet. Og jeg tror, noget af det, som jeg har været meget interesseret i min kulturanalyse af den rolle, økonomien spiller i samfundet, som er det, min bog Underskud handler om, det er, hvordan vi har fået den her idé om, at det overhovedet er muligt at mekanisk beskrive hele samfundets funktion med simple modeller, der nærmest kan beskrives med udelukkende én streg. Der sådan gør sådan her, eller også gør den sådan her, eller også gør den sådan her. Hvornår fik vi ligesom den idé?
Og det er i høj grad den idé, som vores moderne økonomiske tanker er baseret på. Og jeg tror, at jeg er egentlig kommet frem til, at jeg har en stor sympati for den ambition. Og når man ser tilbage på, i min bog, der starter jeg med at tale helt tilbage fra oplysningstiden, så er drømmen, der driver det økonomiske projekt lige fra begyndelsen, det er jo på en måde, at vi kan begrave stridsøkserne, at vi kan komme af med stammetænkning og overtro og religion og konger, der er præster, der bestemmer det hele. Og så kan vi prøve at have en rationel tilgang til samfundet, som giver os nogle klare svar på, hvad der er godt og hvad der er dårligt. Og fordi man gerne vil have rationelle svar, så vendte man sig mod det sted, hvor man følte var renest og purest, nemlig matematikken og naturvidenskaben. Og man drømte ligesom om at lave den her naturvidenskab for samfundet, sådan så vores økonomiske og politiske beslutninger ikke blev hævet ned i sølet af ideologi og følelser. Og det kan jeg faktisk virkelig godt forstå. Jeg forstår enormt godt ambitionen. Det har bare gjort, at vi har fået en forståelse af, at der med ret simple værktøjer kan give svar på ekstremt komplekse spørgsmål. Og i nogle tilfælde, man kan måske sige, at den nuværende regering på en måde, et eksempel på det, har det endda bildet os ind, at politik nærmest ikke behøver at eksistere. Fordi at der bare er den gode og den dårlige løsning, og hvis der bare sidder nogen et sted med en lommeregner lang tid nok, så kommer de til at frem til den gode løsning. Og det er jo meget betryggende. Og det her, det handler ikke kun om politikere og økonomer, det handler også om os som borgere, der har vendet os til et sprog, hvor det simple svar, hvor der kan stå en person og sige, det her kommer til om 20 år at koste 15 milliarder. Og når man egentlig tænker over, hvad det er for en påstand, så er den jo baseret på en forståelse af, at vi ved, om verden overhovedet er her om 20 år. At vi ved om, hvor mange der er i live, at vi ved, at der ikke kommer til at være en kæmpe pandemi, at vi ved, at der ikke kommer til at være krig i hele Europa. Ingen af de ting ved vi grundlæggende. Og jeg tror, noget af det, som jeg har været interesseret i arbejdet med omsorg, og grunden til, at jeg er interesseret i den konflikt, som jeg ofte oplever mellem mange af de traditionelle økonomiske metoder og omsorg, det er, at omsorg er kendetegnet ved det samme, som naturen er kendetegnet ved på mange måder er en uforudsigelighed. Det er ikke altid klart, hvad der kommer til at lede til hvad, og hvordan tingene hænger sammen. Når vi for eksempel, der er nogle opfindere i Silicon Valley, som har fundet ud af, at hvad nu hvis vi bare slog alle myg ihjel? Myg er mega irriterende, og vi får malaria af dem. Hvad vi slår dem alle sammen ihjel? Men enormt mange biologer, vi siger så, vi ved faktisk ikke præcis, hvilken rolle myg spiller. Vi ved ikke, hvad der præcis ville ske, hvis vi fjernede myg. Og på samme måde ved vi heller ikke, hvad der vil ske, hvis vi fjerner omsorg. Og det er fordi, at omsorg er uforudsigeligt. Og det er uforudsigeligt, fordi mennesker er forskellige. Det vi har brug for er forskellige. Vores kroppe er forskellige. Vi har forskellige aldre. Vi har forskellige sygdomme. Vi har forskellige behov. Og derfor så er omsorg som ydelse fuldstændig unik, fordi der kommer ikke noget konkret produkt ud af det. Der er bare en forandret tilstand. Og den forandrede tilstand kan ingen vide, hvad kommer til at blive brugt til. Når jeg bliver indlagt med min kroniske sygdom, og jeg kommer ud igen, så er der ingen, der vil kunne sige, hvad er forskellen på, hvis jeg ikke var blevet indlagt, og hvis jeg var blevet indlagt. Hvad har det gjort mig i stand til? Hvor mange penge kan jeg tjene? Hvordan god en ven kan jeg være? Hvad kan jeg være for min familie, fordi jeg blev indlagt? Og det er der, at mange af de traditionelle økonomiske metoder, som jeg snakker om, de får et problem. Fordi de vil så gerne prognostisere perfekt, hvad værdien er af en særlig ydelse. Og derfor så oplever jeg, at måden vi kan prøve at tænke over omsorg på, måden vi kan prøve at tænke over de problemer, vi er landet i nu, det er også fordi, at vi har overladt en kæmpe stor beslutningsproces, som er konsekvensvurderingerne af politik, til en meget særlig type viden. Og vi har overladt den til den type viden i den tro, at det er muligt at lave præcise matematiske udregninger, der besvarer, hvad konsekvenserne af politik er. Det er det ikke. Det er der ingen, der kan. Og det har resulteret i, at al den værdi, som er svær at måle, alle de konsekvenser, som er svære at måle og se, alle dem, som er uforudsigelige, alle de ting, der opstod, fordi vi ikke anede, hvad der ville komme til at ske, og så pludselig skete der noget, vi aldrig havde regnet med, det bliver svært at se. Og derfor så lukker det vores mulighedsrum ned, når vi forventer perfekte prognoser. Fordi så kommer vi kun til at kunne gøre mere og mere og mere af det samme. Det er fuldstændig rigtigt, hvis vi forbød udledning af CO2 i morgen, så er der ikke nogen rigtig af os, der ved, hvad der vil ske. Men ikke desto mindre, så ved vi godt, hvad der kommer til at ske nu, hvis vi fortsætter, som vi gør. Men af en eller anden absurd årsag, så er det at fortsætte, som vi gør, kommer til at se ud som det sikre, som det rigtige, som det trygge, hvorimod det uforudsigelige kommer til at se ud, som om det er farligt, behæftet med usikkerhed, som man kalder det.
Men ofte så vælger vi bare den djævel, vi kender, frem for dem, vi ikke gør. Og investeringer i omsorg og investeringer i trivsel er altid behæftet med stor usikkerhed, fordi ingen ved, hvem vi kan blive, hvis vi får den omsorg, vi har brug for, og hvis planeten får lov at vokse og gro, som den skal. Men jeg vil hellere have en usikker og utryg, fantastisk fremtid, end den djævel, jeg kender. Se, hvis I lige holder op med at klappe, så kommer Emma hurtigt tilbage igen, lige om et øjeblik. Men i mellemtiden skal vi have en keynote lige så lynende hurtigt fra Mads Falkenflet. Da jeg mødte Mads for et par år siden, var det til et arrangement et andet sted på Københavns Universitet, som handlede om kritisk tænkning. Det var ikke nok for Mads at blive beundret og måske også lidt frygtet af tænkehuset, som Københavns Universitet jo er. Det var også nødvendigt at skabe Wellbeing Economy Lab, altså VELA. Så tusind tak, fordi du gjorde det, Mads. Tog rejsen ud af Elfenbenstårnet og ind i den store debat. Nu er du her. Velkommen til. Tusind tak. Det er ikke nemt at gå herop lige efter Emma. Jeg skal gøre mit bedste. Jeg er også meget rørt over alt det her. For 12 år siden, da jeg begyndte på sådan en rejse ind i, hvad er der for nogle forskellige tilgange til økonomisk tænkning, der har jeg aldrig nogensinde drømt om det her. Så det er virkelig sindssygt for mig. Så I må også bære over med mig af den grund. Vores udfordring er, at vi har arvet et økonomisk system, som skal levere uendelig vækst i BNP, uanset hvad der sker med vores trivsel og med vores planet og vores natur. Vi har brug for et økonomisk system, som... Hold op, mikrofonen. Vi har brug for et økonomisk system, som leverer trivsel og beskytter naturen, uanset hvad det betyder for BNP. Det er trivselsøkonomi. Den her konference, den er jo sammensat af sindssygt mange mennesker. Og der er et kæmpestort hold og en hel alliance og en masse flere organisationer rundt om det, som har været med til at bidrage til alle de her sessions rundt omkring. Og der har været en masse debat og en masse diskussioner rundt omkring, og det har garanteret stukket i nogle forskellige retninger. Og jeg vil gerne prøve at samle en lille smule op på, hvad vi mener, når vi taler om trivselsøkonomi i VELA, i tænketanken VELA, må jeg hellere sige, for det lyder så ens med We All, specielt på skrift. Trivselsøkonomi handler grundlæggende om håb. Jeg tror, rigtig mange af os er lidt bekymrede for, hvad fremtiden den bringer. Noget af det, Emma også lidt var inde på, og noget, som også har været tema på rigtig mange sessions på den her konference. Håb, det er afgørende, men det er ikke i sig selv en strategi. Og derfor så kan vi ikke alene have et håb, uden at vi også tænker over, hvordan kommer vi derhen. Og derfor så vil jeg male et lille billede for jer. Et billede, som jeg i sin tid lærte at male af min mor, som handler om en teori, en form, der hedder backcasting. At når vi gerne vil et sted hen, så skal vi forestille os et bjerg, og vi står så, hvor vi er i dag, nede på jorden. Og hvis vi skal bestige det bjerg, så er det fuldstændig uoverskueligt. Hvordan skal vi nogensinde komme over alle de hurdler, vi skal over på vejen? Så vi er nødt til at forstå først, før vi kan have håb, hvor er vi henne, og erkende, hvor vi er henne, og hvordan vi er kommet herhen. Vi er nødt til at have en vision for, hvor er det så, vi skal hen? Hvad er der på toppen af det bjerg? Hvordan ser det ud? Og så skal vi have en strategi for, hvordan kommer vi så derhen? Først og fremmest, hvor er vi henne i dag? Det har vi brug for en erkendelse af. Det har rigtig mange af talerne på den her konference også talt rigtig meget om. Og vi har noget data på det, uanset hvor usikkert det så måtte være. For eksempel fra Sundhedsprofilen, som siger, at 10% af danskerne oplever en svær ensomhed. Nu skal jeg kunne tale noget ordentligt, det er vigtigt. 32% af danskerne oplever høj stress. 19% af danskerne dyrker alt for lidt motion. Så det kniber altså med vores sundhed, på trods af, at vi har haft vækst i BNP
i mere end et årti. Samtidig så har vi overskredet vores planetære grænser, 6 ud af 9 af dem, som det også er blevet sagt nogle gange. For et par måneder siden, der var der en artikel i The Guardian, hvor de havde spurgt alle IPCC-klimaforskerne, altså nogle af de dygtigste klimaforskere i verden, om hvilke forventninger de havde til fremtiden. 77% forventer en opvarmning, en temperaturstigning på mere end 2,5 grader. Vi aner ikke, hvad det er for en verden. Vi aner det simpelthen ikke. Og derfor tror jeg også, der er mange, der er bekymrede. En fjerdedel af unge danske kvinder vil ikke have børn. Overvejer i hvert fald ikke at få børn, på grund af frygten for fremtiden. 60% af den danske ungdom er ekstremt bekymret for klimaforandringerne. Og derfor så har vi altså brug for håb. Og 2 af erkendelserne, og vi har skrevet en lille smule om det i sådan en folder her, som man kan få her bagefter, som også siger lidt mere om, hvad trivselsøkonomi handler om. 2 af erkendelserne er altså, at vores planetære grænser, de er faste, de er fysiske, og dem kan vi ikke overskride, og vi skal inden for de planetære grænser. Den anden er, at vores trivsel, den er flerdimensionel. Vi snakker ikke bare om en survey med noget livskvalitet, det er også vores fysiske sundhed, det er også ensomhed, det er også vores fællesskaber og sociale indikatorer osv., som vi er rigtig dårlige til at måle på. Faktisk meget dårligere i Danmark end de fleste lande, vi sammenligner os med. Hele Norden og de fleste OECD-lande. Og så den sidste, meget, meget vigtige erkendelse, er, at det økonomiske system, som trivselsøkonomi jo taler ind i, det er derfor, det hedder sådan, det er det, hvor vi fokuserer på, det økonomiske system er menneskeskabt. Det er noget, vi har designet. Vi har bygget det. Og derfor så kan vi altså også lave det om. Og det er med til at give os håb. Tilbage i 37 opfandt vi BNP som en indikator for økonomisk aktivitet. Og har lavet det om mange gange lige siden. Nu skal jeg til at skynde mig, kan jeg mærke. Jeg har meget mere, jeg vil sige. Da vi kommer hen til finanskrisen, så i år 2009, lige efter finanskrisen, der kommer den her Stiglitz-Fitoussi-Sen-kommission, som nogen måske har hørt om, som siger, at vi skal bevæge os ud over BNP. EU har sagt det siden den første Beyond Growth-konference i 2007. Der var den anden konference i år 2018, og den tredje sidste år i 2023, som samlede folk fra den økonomiske videnskab og fra forskellige andre videnskaber. Jason Hickel var en af talerne, Kate Raworth var en af talerne. Og min oplevelse efter at have fulgt den her bevægelse de sidste 10 år, er altså, at på den konference, der er alle de her forskellige strømninger, som har talt hvert sit sprog for, hvad det er, økonomien er, og hvordan vi skal forstå den, de konvergerede og begyndte at tale i det samme sprog, og de begyndte at tale for, at vi skal have en trivselsøkonomi. Den her konference er en ud af 5 konferencer, der løber i år, som tager den fortælling og det framework med til Danmark, og vi har så valgt at kalde det for Wellbeing Economy-konferencen, fordi vi gerne vil fokusere på, hvor skal vi hen, hvad er visionen, og ikke bare, hvordan vi kommer derhen, at vi skal væk fra væksten osv., men vi skal hen til en trivselsøkonomi, og det skulle gerne give os et håb. Jeg er bare glad for, at du har meget, meget mere at sige. Nej, jeg er slet ikke. Ja. Lad mig runde af så. Det skal være ganske kort. Vi har været mere end 1000 deltagere her. I procent af populationen i Danmark, så er det mere end 10 gange så mange mennesker, som der var til konferencen i Bruxelles sidste år. Og som jeg sagde, så håber jeg ikke en strategi, og selvom vi er rigtig mange, så er det ikke nok. Vi er også nødt til at være organiseret. Så en afsluttende replik er historien, den er kort, om den lille bølge. Der fik jeg dig. Den tager vi ude i plenum bagefter. Den Nej, det gør du ikke, Mads. Velkommen heroppe på scenen. Anders Morgenthaler, kunstner, klimaaktivist, vores allesammens filmmager. Velkommen heroppe på scenen. Peter Birch Sørensen, økonom, velrenommeret på alle mulige måder. Tidligere overvismand, økonomiske råd, klimaøkonomi, like forever, var jeg lige ved at sige. Formand for Klimarådet også. Og vi kan sidde ned. Hvor er det godt. Og Emma Holten, hvor var du? Der var du. Velkommen tilbage på scenen. Mads, jeg glæder mig til resten af din historie. Jeg er sikker på, at den er fremragende. Men den tager vi lige bagefter. Fordi noget af det, vi jo skal finde ud af, det er, hvad er så næste skridt? Jeg er
der er fuldstændig imponeret over, at vi er 10 gange så progressive, når det handler om at mødes og diskutere ting, som man er i Bruxelles. Det er der noget, man kan blære sig over. Men Anders Morgenthaler, det der med den folkelige forankring, altså, at nu spørger jeg dig, fordi du er nok den allermest folkelige, trods alt her. Superfolkelig. Superfolkelig. At det her, det er jo en debat, som skal langt større ud af rummet her, ikke også? Hvad er det for nogle... Hvad kan du se for dig? Det er noget, jeg meget konkret kan se for mig lige nu, det er, at jeg ikke havde overvejet, at vi skulle sidde så lavt på de her taburetter. Du laver en aftale med dem hernede. Ja, det kan få en meget konkret oplevelse af forvildning lige... så du ved... Det var bare vigtigt for mig lige at få ud, fordi... Der er ikke nogen, der føler sig krænket, det kan jeg godt. Kvinder lige hernede. Det er godt. Ja. Jamen, hvad fanden snakker vi om? Spørgsmålet var, hvordan får vi det ud, ikke? Jo, ja, det er den store diskussion, vi skal have i gang, ikke også? Jamen, fordi vi skal gøre trivselsøkonomi til et dansk fænomen. Er du færdig? Okay. Det var bare fordi, du var så hård mod Falkenflet, der tænkte jeg, får lige sådan en lille svirp. Jeg tror rigtig meget af at få det ud til den brede befolkning, det er at gøre det til sådan noget, du ved, frikadeller og sovs, og, altså plantefrikadeller og sovs, men at man ikke skal snakke om det så abstrakt. Men I er alle sammen super abstrakte. I taler om abstrakt ting, I taler om sådan noget, du ved, tage ud på sådan en fucking krammermarked, der er ingen, der forstår, hvad jeg siger. Så man skal tale mindre abstrakt om det, og gøre det enormt konkret. Det jeg prøvede i dag i den session, jeg havde, det var at invitere Jakob Jelting, som er milliardær, og så invitere Shikufe Heidelberg, som ikke er milliardær, som faktisk ikke har nogen penge. Og hun har til gengæld et mikroforlag, der hedder Uro, og hun blev så desperat i november for nogle år siden, over at der ikke var noget vild natur, at hun så går på boligsiden.dk, finder hun den billigste grund, hun overhovedet kan finde, og så køber hun den til 30.000 kroner. Så lavede vi en øvelse blandt publikum, og jeg kigger på dig, Peter, dernede, så spurgte vi publikum godt, hvor mange helt konkret har den her oplevelse ikke at kunne gøre en forskel i verden, og ikke kunne gøre noget. Og så blev vi enige om, da vi havde hørt Shikufe, og der var ikke så mange milliardærer til stede, så de kunne ikke rigtig forholde sig til det, Jakob Jelting gjorde, som var at købe 150.000 hektar, eller du ved, eller 150.000 kvadratmeter. Men Shikufe købte for 30.000 kroner 1100 kvadratmeter. Og så blev det ekstremt konkret. Det vil sige, når man så spurgte publikum, hvor mange af jer kunne finde på det, så tror jeg nærmest 80% rakte hånden op. Og når man så sagde godt, hvor mange af jer har 30.000 kroner til at gøre det, så var det 60%. Så oplevelsen der var 60%. Er det ikke rigtigt, Peter? Du sidder dernede. Der bliver nikket. Du fandt 1300 kvadratmeter i nærheden af Aalborg, du har tænkt dig at købe, ikke? Men nu er du kommet på Langeland. Er det ikke rigtigt? Men det var virkelig, altså det der med at tage alt det, I ved og kan, og ser og tænker, og så gøre det ekstremt konkret. Det er det, der er min erfaring med at gøre ting. Det er at lave et klistermærke af en vild brumbasse, som du kan hænge op på din have, og så er din have nu vild. Og det har du kommunikeret. Så eksemplets magt, hverdagen helt konkret, hvilken forskel kan man gøre? Emma Holten, det fik jo dig til at stikke en pote i vejret. Jeg ved ikke, om du blev provokeret af. Der kommer altså lidt flere mikrofoner lige om et øjeblik herop, tænker jeg. Fordi... Jeg har ikke provokeret noget af det, der lige har foregået. Der skal meget mere til. Jeg har set meget værre. Jeg tror, noget af det, som... Altså, jeg oplever faktisk, at den her samtale er ekstremt utilstede i befolkningen. Altså, hvis du ser hele den her debat om mental load, for eksempel, som nærmest udelukkende foregår på Instagram, så er det jo en debat om trivselsøkonomi, og hvordan vi indretter vores liv. Jeg snakker primært med sosuer og sygeplejersker og ergoterapeuter og fysioterapeuter og forældre og veninder om deres liv, og alle snakker om det her. Bare lige for at give sådan en lille statistik, og vi bliver i tallets magt. Altså, min bog Underskud, som handler om sådan marginalismens historie og prissætningsteoriens historie, og hvordan den ligesom har forvredet sådan ligevægtsidealet i statens finanser, har i boghallen på Rådhuspladsen solgt 950 eksemplarer. Kongeord om kong Frederik har solgt 700. Så... Og det er ikke for at sådan sidde og tro det i mit eget horn eller noget. Det er bare for at sige, sådan, folk er mega interesseret i det her.
Alle snakker om det, og alle snakker om, sådan, skal vi arbejde på en anden måde? Skal vi tænke på en anden måde? Skal vi leve på en anden måde? Hvorfor er vi så stressede? Alle snakker om det. Og noget af det, som er så perverst ved at være i den her samtale, det er, at når jeg står sammen med nogle sygeplejersker eller nogle sosuer, er de meget mere radikale, opfindsomme, fantasifulde i forhold til, hvordan samfundet kan indrettes. Du får det jo næsten til at lyde som om, at det er besynderligt, at vi er her, fordi det burde allerede trille, det der trivselsøkonomi, og det får du lov til at lige vende tilbage til lige om et øjeblik. Ja. Men nu, Peter Birch Sørensen, jeg vil jo gerne have dig på banen nu. Fordi noget af det, jeg ved, du tænker måske kan være svært for det videre og meget konkrete arbejde, er, at vi kommer til at have forskellige ambitioner. Der er dem, der taler om grøn vækst, der er dem, der taler om nulvækst. Og de der, hvad kan vi sige, overordnede fælles drømme om at gøre noget, der er bedre for mennesker og for planeten, at de kan måske komme lidt op og slås mod hinanden. Hvad er det, du kan se for dig? Ja, nu må jeg så lige advare Anders om, at det bliver måske mere abstrakt end vi hjælper Anders. End du synes er optimalt. Ja. Men under omstændigheder, altså det indtryk, man efterlades med efter den her konference, det er jo, at hvis man er trivselsøkonom, så mener man, at vi skal standse den økonomiske vækst. Det er i hvert fald mere eller mindre hvad de fleste trivselsøkonomer nok vil kunne skrive under på. Vi er nødt til at standse den økonomiske vækst for at redde planeten. Det kan være, du er uenig, Mads, men det vil være interessant. Dermed så risikerer trivselsøkonomer at distancere sig fra alle dem, der håber på muligheden af såkaldt grøn vækst. Derfor så kan de to grupper hurtigt gå hen og blive, hinandens modstandere, selvom de formentlig ville kunne blive enige om ganske mange fornuftige, konkrete politiktiltag. Og det synes jeg bare, på den måde risikerer den her vækstdebat at blive en smule kontraproduktiv. Og en mulig vej ud af den blindgyde, det kunne være at gribe tilbage til den sondring mellem vækst og udvikling, som blev foreslået af en af pionererne inden for økologisk økonomi, nemlig Herman Daly. Daly han definerede vækst som en stigning i produktionen, der er baseret på en stigning i materielforbruget, altså materiel vækst. Daly definerede udvikling som værdiskabelse, der ikke baserer sig på en stigning i materielforbruget, altså en situation, hvor vi bliver bedre til at tilfredsstille menneskelige behov på det samme ressourcegrundlag. Det er den materielle vækst, der skaber vores miljø- og klimaproblemer. Og der bliver sagt sådan nogle små lyde hernede på de forreste rækker. Det gør der måske også bagved, man kan bare ikke høre heroppe. Men lad os lige prøve en gang at få et lille reality-check over hos Falkenflet. Du får sgu nok få ordet igen, Peter Birch, lige om et øjeblik. Men hvad siger du altså, at vi skal passe på med, at begreberne ikke kommer op og slås? Jeg tror også i går, jeg fik nævnt begrebet, det gode er det bedstes værste fjende, ikke? Altså, helt grundlæggende, så tror jeg, når vi taler om et abstrakt begreb som vækst, så mener vi nok ofte forskellige ting. Så hvis det er meget brugbart at komme med en definition, og hvis det er den definition, vi taler ud fra, så er det en anden samtale, end hvis vi taler om vækst i BNP, specifikt som var det, jeg talte om lige før. Fordi vækst kan sagtens være godt. Altså børn, der vokser, og planter, der vokser, og det er naturligt at vokse. Men uendelig vækst og uendelig materiel vækst, hvis vi bliver ved med at vokse som børn, så får vi sgu et problem på et tidspunkt. Hvis vi bliver ved med at forbruge og spise mere og mere mad, uendelig meget mad, og skal have uendelig meget vækst i, hvor meget mad vi forbruger, så får vi nok også et problem. Så der er nogle grænser for den fysiske vækst, og derfor er det meget brugbart at definere de her begreber meget, meget skarpt. Hvad taler vi om, når vi taler vækst? Hvad taler vi om, når vi taler udvikling? Jeg synes helt generelt, er det vigtigt, at vi er strategiske, som også var det, jeg prøvede at sige før, at uden det har vi heller ikke noget håb. Så hvad er det, vi kan blive enige om? Hvad er det for nogle for eksempel politiske redskaber, der skal til, før vi får begrænset vores materielle forbrug? Og hvad er det, vi ikke er enige om, og hvor der kan være forskellige lejre, men vi har brug for gode diskussioner om, hvordan vi så kommer videre. Og så må vi også bare huske på, at Danmark er ikke en ø. Vi har også et ansvar. Jason Hickel, han sagde det tidligere i dag. Vores forbrug er ekstremt
højt i forhold til næsten alle andre lande. Og derfor så handler det ikke kun om, hvad vi helst vil, og hvad vi bedst kan lide, men også om, hvad verden egentlig har brug for, og hvad der er retfærdigt. Morgenthaler, vi laver lidt reality-check over hos dig. Det er dejligt, du har fået den rolle her i panelet, ikke? Det er det, jeg er her Du for. er med hele vejen i alt det, der bliver sagt her. Du nikkede, og udvikling er måske et godt begreb i stedet for vækst. Hvad tænker du? Nå, altså først vil jeg lige sige, det der med Holten og 900 bøger, det jeg taler om, det er jo, hvis du kan nå alle i de ting, vi sidder og snakker om. Så du ved, hvis Wolf Morgenthaler-striberne kan omsættes til pointer om trivselsøkonomi, så bliver der solgt 25.000 af dem. Ikke? Så det er bare sådan det er bare ligesom for... Nå, det er ikke for at flexe en muskel eller andet. Det er bare for at sige kongeord, fint, det er sådan noget egnsteater, ikke? Altså, så du ved... det er en helt anden debat. Men nu synes jeg bare, at vi når ind på det der, hvor I sidder og snakker om sådan, du ved, enten vækst, grøn vækst eller trivsels. Altså, jeg har jo 4 forskellige startup-virksomheder, jeg har investeret i sammen med andre og har lavet. Og det er jo der, hvor det bliver ekstremt konkret. Alle de her virksomheder lever af, altså du ved, det er den havremælk, I køber ude i caféen. Det er New Loop-kopper, som forhåbentlig vinder København lige om lidt til at lave pant på kopper. Det er jo ekstremt konkret. Så I snakker om noget heroppe, som er, vi vil ikke have vækst. Og sådan, jamen, hvordan skal jeg så rejse penge for at lave en omstilling? Ting. Og jeg synes, vi snakker enormt lidt om omstillingen. Vi snakker enormt lidt om, hvor meget kapital der er brug for at vi kan komme fra et stadie, som var dårligt, til et stadie, der kører cirkulært og bæredygtigt. Og jeg tror ikke en skid på, at vi ikke skal have vækst. Jeg tror, vi skal have galopperende vækst, hvis du vil have det. Men du skal bare gøre det inden for noget, der er totalt cirkulært. Jeg kan i princippet lave, altså for eksempel Danske Bank har vi ikke, ikke? I New Loop. Der har vi sparet dem for, jeg tror det er 250.000 indgangskopper ved at køre 10.000 vaskbare kopper igennem det her system. Men de er lavet af virgin plast, så alle fucking hader mig, når jeg siger, at nu kører vi olieindustrien ind over, ikke? Og det er jo lige præcis der, hvor altså, når man snakker om de her høje ting om, hvad det er, man vil have og ikke have, så er jeg bare nødt til at sige, at der er et ekstremt konkret niveau nedunder, som virkelig er fra måned til måned, enten er du død eller levende i omstillingen. Og det er derfor, det er så dejligt at have iværksætteri også i denne her debat. Peter Birch, du markerede, du har brug for lige at tale lidt om iværksætteri. Ikke nødvendigvis, men jeg vil... Men jeg vil gerne prøve at mødekomme Anders ved at forsøge at være lidt mere konkret i det, jeg siger. Fordi det forekommer mig, at mange af de målsætninger, som vi har diskuteret på den her glimrende, meget inspirerende konference, tak for det, altså det må kunne nås af en vej, som faktisk også blev beskrevet i en bog, der kom for ikke så længe siden, som mange af jer kender, altså af Bjarke og Rune, to socialdemokrater. Jeg kan ikke engang, nu har jeg glemt, hvad titlen var. Men Efterfesten, ikke? De havde jo deres mest, hvis man siger, generelle politikforslag, det var jo, at i takt med, at vi i kraft af den teknologiske udvikling øger vores produktivitet, så omsætter vi de produktivitetsstigninger til lavere arbejdstid frem for til højere materiel velstand. Det vil jo både give folk mere tid, og det vil forhåbentlig skabe mere trivsel, og det vil mindske, hvad skal man sige, økonomiens tryk på miljøet og naturen. Så det virker jo egentlig som en oplagt, konkret politikanbefaling fra trivselsøkonomer. Altså flere store bededage. Flere store bededage, ikke? Og jeg synes, at det er... Jamen altså, jeg synes, det er fuldstændig... Altså, det er jo... Jeg synes, det er meget oplagt at diskutere det, ikke? Og det er fuldstændig legitimt at have det som politik. Jeg har faktisk stor sympati for det. Man skal bare... Men der ligger sådan en forskningsopgave, eller udredningsopgave for trivselsøkonomerne i at bore konsekvenserne ud, ikke? Fordi vi har jo stadigvæk, som Emma jo gør opmærksom på, vi har behov for omsorg 24/7 på mange områder, og hvis det fortsat skal ligge i stort omfang i den offentlige sektor, jamen så vil der stadigvæk være behov for en masse offentligt ansatte, der er til stede 24/7. Og det vil så sige, at i takt med, at vi sætter arbejdstiden ned, så skal en større andel af arbejdsstyrken jo så altså være ansat i det offentlige. Hvad betyder det? Det betyder et støt stigende skattetryk. Det er fuldstændig fair og legitimt at sige, jamen, vi er villige til at hæve skatten
fordi vi vil gerne have en solidarisk finansiering af den nødvendige omsorg, ikke? Men det skal man så bare sige. Og hvis der er en anden politisk overgrænse for, hvad der er den politisk acceptable skattetryk, så kan vi ende i en situation, hvor man så er nødt til at overlade en større del af omsorgsarbejdet til civilsamfundet, familierne og sådan noget, ikke? Hvordan sikrer vi, at det så sker på en solidarisk måde? Det synes jeg, det er en vigtig forskningsdagsorden for trivselsøkonomer. Det er bare det. Det er lidt mere konkret. Forhåbentlig. Og der tænker jeg, at det godt kunne være godt at få trivselsøkonomerne også til at tale om det der parlament, som vi så har, ikke, som jo i virkeligheden arbejder mod øget skattetryk og for færre fridage. Så allerede der har vi jo en helt konkret udfordring. Og det bringer mig jo hen til det store paradoks, altså kan vi lave denne her forandring som en rolig evolution, eller er der tale om, at vi bevæger os ind i nogle nye forståelser af økonomi, forståelser af verden, at det nærmest lyder som en gammeldags revolution. Hvad tænker du, Emma Holten? Jamen altså, jeg tror, at når det kommer til det her, så tror jeg har et lidt andet syn på relationen mellem finansiering og den offentlige sektor. Altså, jeg føler i langt højere grad, at der er en værdiskabelse i den offentlige sektor, som også fodrer ind i markedet, og at nedskæringer på den offentlige sektor også kan fjerne værdi ud af samfundet. Altså et eksempel, som jeg plejer at bruge, det er for eksempel, at vi har jo set sådan nogle ret systematiske produktivitetsnedskæringer i sundhedssektoren, og det er gået rigtig, rigtig meget ud over psykiatrien. Fordi psykiatrisk pleje er komplekst, det er uforudsigeligt, det er svært at helt konkret finde ud af at visitere folk og alt sådan noget, hvilket har resulteret i, at tusindvis af mennesker lige nu står i kø til at få psykiatrisk behandling. Og det er jo mennesker, som kunne bidrage til samfundet på alle mulige måder, gennem venskaber og arbejde og alt muligt. Men nedskæringer på offentlig omsorg, som vi ser som en udgift, har faktisk endt med at gøre, at de mennesker nu har urealiseret værdi, fordi de er et underskud af omsorg. Og jeg tror, at det samme gør sig gældende, når jeg ser på børnehaver. Så siger man, okay, vi kan ikke sætte en pris på, hvor meget stor værdi en børnehave skaber, eller bedre normeringer skaber, men så spørger du en sociolog, og så siger de, det vi faktisk kan se, det er, at børn kommer til at tale meget bedre, de har bedre sociale kompetencer, altså nogle ting, når de har flere pædagoger. Og jeg tror, at jeg ser i langt højere grad, at der er en gensidig værdiskabelse, der flyder frem og tilbage mellem omsorgen og det private og skatten. Så nogle gange, når vi har den her meget sådan, så synes jeg, det kan være en simplistisk udlægning, at skal man sige, omsorgsinvesteringer, det er bare en udgift. Nu er WHO lige ude at sige, at de synes, at vi skal gentænke den måde, vi taler om omsorg i den offentlige sektor, at vi ser det som en investering, i stedet for en expense, altså en udgift. Og det synes jeg er enormt vigtigt. Som eksemplet om ungdomskriminalitet fra Skotland i går, som meget konkret billede. Mads Falkenflet, du sidder her med en mikrofon og vifter. Jamen, jeg vil også gerne svare på, hvordan vi gør det her konkret, men jeg vil også gerne påpege, at den her samtale er ekstremt ny i Danmark på en eller anden måde. Og trivselsøkonomi er jo et helt nyt begreb, som vi forsøger at introducere, og som vi gerne vil starte nogle samtaler om. Og hele den der konkrete vej til, hvordan man skulle derhen, det er noget, jeg desværre ikke har fortalt så meget om, fordi jeg havde for meget, jeg ville sige. Men hele den vej, det er jo også det, den her konference har handlet om. Det har jo handlet om at sige, jamen hvis det her er visionen, og hvis vi har sådan en idé om, at det er der, vi gerne vil hen op på toppen af det bjerg, hvordan kommer vi så derhen? Og hvilke idéer er der i spil rundt omkring? Og noget af det, vi kan kigge til, vi havde en session i dag om hvem der har ansvaret for de ufødte. Der er 6 lande i verden, som Catherine Trebek også tidligere har fortalt os, som allerede beskæftiger sig med det her. Et af de lande, det er Wales, og deres fremtidskommissær, eller tidligere fremtidskommissær, Sophie Howe, hun var på besøg derovre til den session og fortæller så om, hvordan de har implementeret den her lovgivning, som gør, at alt ny lov, det skal vurderes ud fra, hvordan det påvirker de fremtidige generationers trivsel. Lidt ligesom vi har ligestillingsvurderinger i Danmark, og vi har forskellige miljøvurderinger osv. i vores lovgivning. Men så har de også indsat en kommissær, som skal sikre, at det bliver overholdt. Det har vi ikke i Danmark. Det er et instrument, man kunne bruge, og man kan gøre det på mange forskellige måder. Wales er nået rigtig, rigtig langt, og de er måske foregangslandet på det her, som til september skal til New York og tale med på FN's topmøde om, hvordan kan man udbrede det her instrument til flere af verdens lande. Wales har ikke engang deres egen økonomiske politik. De kan ikke hæve skatten, for eksempel. De kan ikke lave pengepolitik, fordi de er en del af Storbritannien. Det kunne vi i Danmark. Vi har mange flere instrumenter, og det er derfor, det er så vigtigt, at vi alle sammen også er med på, at økonomien er noget, vi laver sammen, og det er nogle regler for økonomien, vi laver sammen, og det kan vi også lave om. Så vi kan godt handle på det her, og vi har mange flere muligheder, end vi måske går og tror, hvis vi kun tænker på vores papirsugerør og på vores plastikkrus osv. hver især.
Jeg zonede lige ud. Var det en lille sviner? Jeg er lidt i tvivl. Men jeg er ret sikker på, at fremtidige generationer vil foretrække, at du bare deltog over Zoom for at flyve derover. Der. Men det kan du selv ligge råd med der, ikke? Nej, hør her. Hvad hedder det? Jeg har lyst til at sige det her med, at vi snakker hele tiden om at anvise og gøre alle mulige ting. Der synes jeg, at jeg havde en session med Majmy Humaydum, som sidder dernede. Whatever. Dan. Ja. Som har lavet Ærø-manifestet, ikke? Og som er en ekstremt konkret måde at prøve at omstille sit liv på, for at finde ud af, hvad er omsorg, hvad er hverdagen, hvad er det nye verden. Og det, jeg godt kan lide ved Majmys projekt, er, at hun ligesom har delt det med alle, sådan så vi kan få et indblik i, hvornår går det lort, hvornår går det godt. Men jeg tror faktisk, vi glemmer i hele den her ting omkring trivsel, glemmer vi noget ekstremt vigtigt, som er, vi mangler noget til at stille i stedet for, at alle folk røvkeder sig. Altså, folk røvkeder sig. Og derfor kommer de til at købe noget nyt. Det er et gigantisk problem, ja, okay. og grunden til, det er et gigantisk problem nu, folk har til altid at røvkede sig, ikke? Så holdt de så halvbal, eller du ved, drak sig fulde på bodegaen, eller spillede fodbold og sådan noget. Nu har vi så sociale medier, der gør, at vi alle sammen bliver isoleret og ensomme, og så sidder vi og røvkeder os, og så køber vi lort, ikke? Altså, du ved, så det der er den store ting, det er, hvordan aktiverer vi mennesker? Fordi omsorg er lige så meget en aktivering, oplever jeg, som er, at vi er nødt til at gøre budskabet om at være aktiveret i fællesskaber, som ikke skal være politiske borgen. Det skal faktisk være totalt apolitisk. Altså, du ved, jeg har været med til at lave andelsgårde, jeg har Fie, min kone dernede, har stiftet en skole, jeg har lige hjulpet hende med det. Du ved, vi har prøvet alle mulige fællesskabsfølelser. Og jeg tror, det er ekstremt vigtigt, at vi begynder at talesætte, hvad gør vi ved, at folk fucking keder sig. Fordi og der fik vi også lige gjort noget ved ensomhedskrisen. Tak for den fremragende idé. Ja? Ja, se. det. Nu har jeg jo lovet at åbne samtalen til flokken her, så stik en pote i vejret. Er der input herudefra, som vi skal have med bragt til torvs, som markerer endelig? Nå, der blev I da helt stille. Jo, der var selvfølgelig en god hånd lige her. Yes. Tak. Som Jason Hickel nævnte tidligere i dag, og som jeg også har læst om i bogen Et godt pengesystem for alle, så ville man kunne tage pengeskabelsen på demokratiske hænder, i stedet for at sige, det er bankerne, der gør det. For det her, hele det her debat om, hvad har vi råd til det? Men vi har ikke råd til det, fordi alle pengene ligger i private hænder. Blandt andet. Er det noget, I tænker med som en vej til trivselsøkonomi? Jamen, så det vi prøver på at vende tilbage til og holde fast i med trivselsøkonomi er lige præcis blandt andet sådan nogle instrumenter, men det her med, at vi har en systemisk krise, og den stammer altså et sted fra, der er en kilde til de her problemer, som i rigtig, rigtig høj grad er vores økonomiske system, som er med til at presse vores planet, og som er med til at presse os som mennesker, og som altid, eller i hvert fald ofte, er en barriere for, hvordan vi kan leve vores liv. Som for eksempel Ærø-manifestet og Majmy Humaydum skriver om i sin bog. Altså, så er det ikke altid nemt at træde ud af samfundet. Det er som regel en kamp, og min pointe er, at hvis vi kigger på, givet de strukturer, der allerede er i vores økonomiske system, så er det begrænset, hvad vi kan gøre. Men vi kunne vælge at lave et andet design, og for eksempel sådan noget som, hvordan vi bruger vores pengepolitik helt generelt, er et instrument, som vi kunne vælge at bruge på en anden måde. Det samme gælder vores finanspolitik og vores lovgivning generelt for, hvordan vi indretter vores samfund, hvor lang tid vi har garantiordninger på produkter for at undgå planlagt forældelse og så videre. Jeg bliver nødt til at appellere til lidt korte svar, fordi jeg kan se, der er faktisk rigtig mange... greb generelt. Ja, du siger ja. Du svarer ja på spørgsmålet. Det kunne man godt gøre. Ja, jeg har bare en kort kommentar i forhold til det her med viden. Altså, økonomer er ikke enige om, hvad penge er, eller hvor penge kommer fra. Altså, og det synes jeg bare er meget vigtigt at sige, at nu snakker vi næsten som, at vi går fra noget sikkert til noget usikkert, ikke? Men den måde, vi taler om nu, er også behæftet med enormt stor usikkerhed. Og hvad værdi er, og hvad en pris er, og hvad en pris signalerer, og hvad den betyder, er der ekstremt stor diskussion om inden for økonomien. Så jeg tror også, det er det her med at prøve at åbne op, og ligesom sige sådan, hvis du har en følelse af, at sådan, det virker underligt, hvordan vi taler om penge i deres samfund, så har du helt ret.
Og jeg tror også, der er et system, der prøver at fremskaffe en eller anden følelse af ekstrem tryghed i det eksisterende system, og der er nogen, der sidder med en lommeregner et eller andet sted og ved præcis, hvad der foregår. Det er der altså ikke. Og der synes jeg, at pengeskabelsen er et perfekt eksempel. Økonomer er ikke enige om, hvad penge er, og det er måske et godt sted at starte. Se, nu er der vandret en mikrofon herned. Ja, jeg blev meget optaget af det der begreb omsorg, og sådan som det skiftede indholdsladning efterhånden, som vi sad og snakkede sammen. Altså fordi at, Emma, du har et billede på omsorg, Peter Birch har et andet, og så kommer Anders Morgenthaler ind med den med fællesskabet. Og i virkeligheden, jeg vil bare lige appellere til, at jeg er ny på det her felt, at vi begynder at arbejde med omsorg i et kontinuum, fordi det er jo sådan set det, der gør os til mennesker. Det er det sociale, det er vores socialitet. Og vi siger, jamen den del af den, som er institutionaliseret, og en del af den nuværende økonomi, er jo sådan set det er et udtryk for en mangel i samfundet, at vi ikke evner at drage omsorg for hinanden, uden at skulle institutionalisere det. Så derfor synes jeg, det er enormt interessant at tale om det kontinuum i omsorg, som går fra den medmenneskelige omsorg, og så over til der, hvor vi er nødt til at købe os til, at nogen gør det for os i deres arbejdstid. Ja. Og det vil jeg bare lige skyde ind, og håbe, at I også arbejder videre med. Det er tak for at rejse det flag der. Det er jo vidunderligt for sådan et sprogmenneske som mig, når man begynder verdensomsorg samtidig, når man er i gang. Ja. Omsorg. Morgenthaler, du fik en mikrofon. Ja, der var et ord, jeg ikke helt forstod, men jeg skal nok prøve at springe over det. Hvad sagde du? Continue eller en... Ja, det var universitetet-agtigt. Prøv at høre, jeg er meget lidt fan af sådan noget statslige apparater, der skal styre noget som helst. Men jeg er totalt fan af i dansk sammenhæng, det er, at du har nogle ret fleksible enheder, hvor I selv kan vælge at gøre, hvad I vil. Altså det er det foreningslivet fuldstændig unikt for Danmark kan. Det er, jeg har lavet en basketballklub sammen med 3 andre. Det tog seriøst, altså udover at have ADHD, så er det ikke mig, der sad i bestyrelsen, men altså, så det er bare for at sige, det tog os seriøst under en uge at lave en forening, få afholde en du ved, bare hjemme i stuen, generalsamling, og så ansøge Københavns Kommune, få tildelt en bane, og så nu har vi en klub, hvor der er mellem 40 og 50 primært ældre hvide mænd, nej, vi er faktisk meget diverse, bare ældre mænd. Det er sjovt, det er hvide ældre mænd altid. De er meget diverse. Vi har også masser af farvede ældre mænd. Men bare for at sige, prøv her, det I virkelig alle sammen skulle tage med jer, det er at sige, prøv, det er sindssygt let at få penge ud til at lave små foreninger og alt muligt. I kommer ikke til at tjene på det, men I kan lave fællesskaber med den danske stat som ting. Så jeg er ikke fan af, at staten varetager det, men at den tilrettelægger det for os, så vi kan gøre det. Det er en vidunderlig samtale, denne her. Nu er mikrofonen gået herned et sted, allerbagerst. Derinde i hullet. I midten, tror jeg, man kan kalde det. Lene Rachel Andersen, jeg kunne godt tænke mig at høre, hvor ligger I snittet mellem politik og økonomi, når I taler om trivselsøkonomi? Fordi meget af det lyder for mig som trivselspolitik. Nå, det er spændende. Peter Birch, hvad lyder det som i dine ører? Altså, jeg har jo ikke beskæftiget mig med trivselsøkonomi tidligere. Jeg kom her for at lære noget om, hvad det går ud på, og jeg har da også fået nogle indtryk. Altså, jeg har jo, i det jeg har lavet gennem årene, der har jeg jo været involveret i rådgivning om politik. Så derfor så ligger det lidt i mine gener, at når nu vi diskuterer trivselsøkonomi, så vil jeg gerne vide, hvad betyder det helt konkret for, hvilken politik, der skal føres, eller rettere sagt, hvilken forskel gør det for den politik, der skal føres i forhold til den måde, vi gør det på i dag. Så det er derfor, jeg sådan prøver at stikke lidt til. Jeg ved godt, det er fair nok, at I lige startede, og I har brug for tid til ligesom at tænke over tingene, inden I kommer med jeres politikforslag. Men nu kommer jeg så bare med nogle forslag til temaer, som jeg tror, I skulle tage op. Og jeg har lige nævnt nogle af dem. Et andet spørgsmål, som jo I kommer til at konfrontere på et eller andet tidspunkt, det er jo det her fordelingsspørgsmål, som Inge Røbke også med sædvanlig klar røst formulerede i går. Ikke? Altså, skal vi dele, eller skal vi slås? Ikke? Hvorfor er det, at BNP-vækst har været så dominerende en politisk målsætning i så mange år? Hvorfor er det det? Det er altså ikke, fordi der er nogle fladpændede økonomer, der på en eller anden måde har manipuleret politikerne til at synes, at nu skal vi maksimere BNP. Det er jo fordi, at der er nogle fordelingskonflikter i de samfund, vi lever i, som bliver lidt mindre, lidt lettere at håndtere,
hvis den samlede samfundskage hele tiden vokser, sådan at man kan tilgodese, man kan lave forbedringer for nogle grupper, uden at man nødvendigvis skal skære ned i forhold til andre grupper. Hvis ikke BNP må vokse længere, jamen så skærpes den her fordelingskamp jo. Og så kan det godt være, der vil stadigvæk være behov for at forbedre situationen for nogle grupper, så bliver man nødt til at tage noget for nogle andre grupper. Og det lyder som om... Det er ikke sikkert, at de synes, at det er enormt trivselskabende for dem. Ja. Så altså, hvad skal man sige, der bliver nogle lidt hårdere spørgsmål, I kommer til at tage stilling til hen ad vejen. Ikke? Jason Hickel har jo sådan set allerede givet sit bud. Det var sådan rimelig markant, ikke? Altså, bortset fra, han ikke ligesom kaldte tingene ved deres faktiske rette navn, men lad det nu ligge. Men, Emma Holten, du vil også gerne have ordet. Jeg er jo uenig i, at BNP måler mængden af værdi i samfundet. Så derfor så mener jeg sagtens, at der kan være en værdistigning i samfundet, uden der er en stigning i BNP. Og jeg mener også, der kan være en værdistigning, altså tid er en klassisk ting, tid er gratis, og kan sagtens fordeles på andre måder. Men jeg tror også, at den vigtige ting at sige her, det er, at det her med omfordeling, og hvad det egentlig er, der skaber trivsel, jeg synes, det er et meget interessant område. Noget af det, som jeg skriver en del om i min bog, som jeg tænker rigtig meget over, det er handicapområdet i Danmark. Og når du ser på det fra, en økonomisk Pareto-optimerende, så er det et minus for mig, hvis jeg skal betale skat, der går til et handicappet, som jeg ikke engang kender. Men når du rent faktisk spørger danskerne, om de synes, at handicappede skal have bedre forhold, og der skal bruges flere penge på dem, og de gerne vil betale skat til det, så siger de ja. Fordi der er nemlig en meget stor trivselsstigning i at se, at andre mennesker ikke lider. Og jeg tror, det er noget af det, som vi undervurderer, når vi knytter nytte og utilitet, som man kalder det, kun til individet, og siger, at der er en sænkning i min nytte, hvis jeg betaler skat, som gør, at andre får det bedre. Det tror jeg nemlig ikke, der er. Det øger for eksempel også min nytte i samfundet, når jeg kan se, at mine venners børn har det godt i børnehaven. Og jeg tror, det er den måde, vi er nødt til at se på, at der også er noget, der hedder en kollaborativ og fælles værdiskabelse, som gør, at når alle mennesker løftes, så er det faktisk ikke andre, der føler, at vi mister noget, når vi betaler skat. Det er ikke en objektiv sandhed, at alle føler, at vi mister noget ved at betale skat, selvom det selvfølgelig er irriterende. Hvor er det vidunderligt med et så diverst panel her. Der er en masse definitionsspørgsmål, som vi berører hele tiden. Der er den folkelige aktie, altså hvordan tager vi ejerskab og gør det hverdagsnært. Sovs og kartofler, var jeg lige ved at sige, for nu ikke at sige frikadelle. Og så er der det der med, hvornår er noget politisk, og hvornår er det i virkeligheden noget, vi kan klare selv derude i den store kollektive inspiration. Så det har været vidunderligt at have her på scenen. Mads Falkenflet, du vil gerne fortælle os om den lille bølge, men du skal gøre det på 20 sekunder, fordi lige om lidt, det skal jeg. Og du tegner til, Anders. Der må blive en tegning. Ja. Jeg vil hellere sige nu til det her med politik og økonomi, at økonomi, det er et redskab til at nå nogle mål. Jeg gav dig chancen for at fortælle om den lille bølge. Og målet, det skal vi bestemme demokratisk. Men økonomien er i service for både mennesker og planet, og skal defineres ud fra, hvad der er godt og skidt, og hvad der giver værdi osv., ud fra, hvad vores fælles mål er. Og så kan vi indrette økonomien efter det. Og så skal vi være varsomme over for tallenes magt, som både økonomer og politikere har en interesse i, og lidt stå bag ved at holde foran sig. Tusind tak. Selvom der er usikkerhed. Så din lille bølge kommer i næste nyhedsbrev, ikke også? Ja. Mange tak skal I have. For fra det vidunderlige panel her skal vi nu til en debattør, som jeg har glædet mig enormt meget til at høre fra. Kom op til mig, Caroline Bessermann. Studerer klimaforandringer, arbejder i den grønne ungdomsbevægelse og også i Mellemfolkeligt Samvirke, og sådan på den måde har en finger rigtig, rigtig mange steder. Se så meget engagement, så meget begejstring, så meget viden og så meget handlekraft. Hvad skal der ske? Ja. Tak. Jeg skrev min tale færdig i går aftes, og i dag så skete der nogle ting, som har gjort, at jeg lige vil starte et andet sted. Fordi vi tror alle sammen, at vi er ambitiøse, og det er vi ikke. Jeg har været til sessioner i dag med snakke, der kunne være taget for 10 år siden. Analyser, der kunne være fremlagt for 10 år siden. Og det er nedslående, fordi vi sidder her og tror, at vi er på frontlinjerne. Vi er virkelig dem, der skubber fremad. Men vi bliver ved med at give de samme vage svar. Nogen bliver ved med at personificere klimakrisen, eller alle de her ting. Vi går i de samme fælder igen og igen. Og det er også sket i løbet af den her konference, og det synes jeg bare, at vi skal have os for øje. Og det er der nemlig rigtig mange af de her sessioner, der har gjort.
Det er, fordi der ikke har været nogen unge med i dem alle sammen. Men vigtigt for mig lige at sige, inden jeg begynder min rigtige tale, at vi skal altså udvikle vores analyser hele tiden, fordi virkeligheden udvikler sig i rivende hast, og vi bliver nødt til at højne det ambitionsniveau, hvis vi skal komme nogle vegne. Og så, når vi har gjort det, så kan I tage alt det, der kommer i talen nu, fordi det havde jeg antaget i går, at det ambitionsniveau var på plads. Så kan vi tage det, og så kan vi bruge det derfra. Okay? Godt. Nu til talen. Så... For præcis en uge siden, der sad jeg på jorden i Paris. Det gjorde jeg efter en demonstration, der havde været mod oliegiganten Total. Total Energies, de er den virksomhed i verden, der godkender allerflest nye olie- og gasprojekter. Og sidste fredag, der havde de deres generalforsamling, hvor de gerne ville lave en klimaplan, der gjorde, at de kunne øge deres udledninger frem mod 2030. Så meget naturligt, så var vi mange, der var mødt op for at protestere det åbenlyse vanvid, det er, at jagte efter mere olie og gas på nuværende tidspunkt. Men vores budskaberne i vores demonstration, i hvert fald dem, der blev skrevet om i medierne, handlede ligesom ikke om, hvorfor Total gjorde, som de gjorde. Det handlede ikke om, hvorfor det var lovligt, det de gjorde, eller hvorfor der er en del mennesker, der synes, at det også er ønskværdigt. Det er nogle af de mekanismer, som den her trivselskonference har stillet spørgsmålstegn ved. Det er det maskineri, som fungerer inde bag ved facaderne i oliegiganterne. Det er det, der sker inde bag Finansministeriets mure. Det er det lille maskineri, der faktisk også fungerer inde i os alle sammen på daglig basis. Og jeg kommer ikke for at udlægge kritikken af den nuværende økonomi. Jeg kommer heller ikke for at tale om alternativerne. Hvis I bare har fulgt 10% med i, hvad der er foregået i løbet af den her konference, så ved I det allerede. Så jeg kommer for at fortælle, hvad gør vi nu? Hvad gør vi for at værne om det idéfællesskab, som nogen har været i de sidste 48 timer, andre har været i flere år? Hvordan får vi sparket til det momentum, der endelig er ved at begynde at tage fart? Og hvordan sørger vi for ikke at smide hele lortet på gulvet, så vi alle sammen er dømt til at skulle leve i den her vækstafhængige økonomi til resten af vores dage. Okay? Så, mit første budskab, det er, gør det simpelt. Mange af os, vi ved på nuværende tidspunkt godt, at mainstream-økonomerne virkelig i de seneste årtier har gjort en dyd ud af at lave lange læresætninger, lave grafer, lave deres egen terminologi. Og det har gjort, at økonomiens sprog ikke bare er blevet magtens sprog, det er også blevet gjort til sproget for de få. Og jeg har siddet de sidste 2 dage og hørt på virkelig velbegrundet, velunderbygget og velformuleret kritik af det nuværende økonomiske system. Men jeg er også gået hjem virkelig træt i hovedet. Altså, fordi at alle de ting, der bliver talt om herinde, ligesom på en eller anden måde prøver at matche det abstraktionsniveau og den detaljegrad, som mainstream-økonomien allerede har skabt. Og hvis jeg som ung, frisk, universitetsuddannet, ikke helt noob i det økonomiske sprog, har det på den her måde, så tror jeg, vi har et problem. For vores komplekse verden, for os mennesker, den bliver egentlig drevet af fortællinger. Mange af dem er ret simple. For vækstøkonomien, så er det, at hvis vi bare vækster, så har vi råd til det hele, og så er alle glade. Det er ikke en rigtig sætning, men den er virkelig, virkelig nem at huske, og den er endnu nemmere at gentage. På klimafronten, så er det også derfor, vi kæmper virkelig hver dag for, at samtalerne omkring klima ikke kommer til at falde ned i CCS og IPCC og gigawatt og terawatt og megawatt, you name it. Fordi det er en så tung og teknisk sfære, at man bare kan se lyset i folks øjne gå ud, når man træder derind. Og jeg mener virkelig, at snakken om den nye økonomi ikke må ende der. Så vi skal gøre det simpelt at være med. Min anden pointe, det er at gøre det komplekst. Og men være konkret omkring den her kompleksitet. Så på nuværende tidspunkt ved vi også, at den eneste grund til, at mainstream-økonomerne kan sætte alting på grafer, er fordi de undlader næsten alt det, der betyder noget. Og det vi nu skal prøve at gøre med den næste økonomi, det er, at vi skal prøve bare tilnærmelsesvis at imitere det hele menneske og de hele økosystemer. Heldigvis så tror jeg, at de fleste mennesker egentlig har et ret godt kompas omkring sig selv og omkring deres omgivelser.
Så vi skal egentlig bare tilbage til noget af det, og finde ud af det. Og det tror jeg både gælder for folk, der har været til den her konference. Jeg tror virkelig også, det gælder for folk, der ikke har været til den her konference, og aldrig nogensinde vil træde ind til sådan en her konference som i dag. Vi ved egentlig godt, hvad der er godt, og hvad der er skidt, hvad der giver værdi, hvad der giver mening, hvad der er genopbyggende, og hvad der er nedbrydende. Så når vi kommer tættere på det kompas, som faktisk bor inde i os alle sammen, så tror jeg, vi kan møde den her kompleksitet med en rigtig mange konkrete politikker. Og jeg tror ikke, vi skal have én politik on the rocks. Jeg tror, vi skal have en masse forskellige konkrete politikker i sådan en dejlig blandet cocktail. Så hvis vi lader de politikker egentlig komme ind og rumme de nuancer, og rumme den detaljegrad, de sammenhænge, som også på de ting, vi ikke kan sætte på tal og sætte formlen på, så tror jeg egentlig, vi er kommet et godt stykke vej. Og min sidste pointe, det er, at vi har brug for en fælles retning. Og det kan godt være for nogle af jer, så er I sådan, økonomi, den er heterodox, vi kommer aldrig til at blive enige, det er heller ikke ønskværdigt, vi bliver enige. Helt fair, jeg hører pointen, jeg er bare virkelig ikke enig, og jeg tror, at med den analyse, så kommer vi til at tabe. Fordi de neoliberale kræfter, som egentlig er super fans af mainstream-økonomien, de er sgu organiseret. Ikke bare nationalt, men internationalt. De ved godt, hvad deres mål er. De er også nogenlunde enige omkring midlerne, og så lægger de ellers bare et krydspres af kaliber, for at det politisk går deres retning. Og det er altså det, vi skal hamle op med den her bevægelse. Og hvis al den her snak, som der er foregået de sidste par dage, ikke bare skal være sådan en akademisk, intellektuel øvelse, så vil det altså kræve hårdt arbejde og organisering og en retning. Og det er rigtig hårdt at opbygge nye ting. Men med en stolt historik i den grønne ungdomsbevægelse, så vil jeg bare sige, at det alt bliver meget nemmere med en bevægelse. Og for at skabe den bevægelse, så har vi brug for en retning. Så det var tretrindsraketten. Gør det simpelt, gør det komplekst og gør det med en fælles retning. Fordi selvom de her kampråb, der var ude foran Total, de virkelig var indtrængende og virkelig var høje, så kan det bare ikke gøre det alene. Det kræver meget mere magt at skulle rive de nuværende systemer fra hinanden. Og den magt, den skal vi opbygge, og jeg tror på det, og jeg håber, I tror på det, fordi så kan vi begynde arbejdet, og så på et tidspunkt kan vi måske alle sammen tage til Paris, og så nyde gaderne, i stedet for at sidde og være tilbageholdt af politiet på dem. Tak. Det er jo en konference, som man jo godt kunne tænke sig bare fortsatte og fortsatte. Men vi er nået til dagens næst sidste ord. Er det ikke rigtigt, Julie Rosenkilde, sekretariatsleder ved Nyt Europa? Ordet er dit. Velkommen på scenen. Tusind tak, Anja. Og jeg har fået lov til at sige den afsluttende tak. Og i første omgang, tusind tak til dig, Anja, for at moderere debatterne her i plenarsalen. Giv hende lige en hånd. Og generelt, tusind tak for at være her de sidste 2 dage. Tak til alle jer, der har vist, hvor vigtig den her dagsorden egentlig er i Danmark. Tak til alle, der har deltaget og skabt samtaler, genereret idéer, engageret jer i det. Tak til alle jer, der har gjort os klogere, sat vores følelser i kog, inspireret os, provokeret os her til sidste moment. Tak til alle, der har været engageret og været med til at skabe sporsessioner. Vi håber virkelig meget, at I vil med på den videre rejse. Først og fremmest vil jeg lige sige tak til Green Solutions Center her på Københavns Universitet. Tusind tak, fordi vi har fået lov til at låne jeres fantastiske faciliteter, endda midt i eksamensperioden. Tusind tak. Vi har haft over 44 forskellige indholdspartnere, der har været med til at drive den her konference. Vi har været mere end 1000 mennesker, som har været med til at skabe konferencen. Og det vi har ville med konferencen, det er sådan set at skabe en platform
om hvordan vi kan adressere de her forbundne kriser, og forhåbentlig skabe en well-being economy i fremtiden. Og bag konferencen, som I nok kan se, der er altså den her alliance, der hedder Well-being Economy Danmark. Og det er forskellige personer. Det er organisationer, som står bag den her alliance. Og derfor vil jeg også rigtig gerne sige tak til det kernehold, der står bag We All. Fordi det er netop gode organisationer og gode mennesker, som har lagt en masse kræfter i, at det her kunne ske. Og bare lige for at nævne det, så er kernegruppen, det er altså gode folk fra Oxfam Danmark, Rethinking Economics Danmark, Concito, Sundby-netværket, Danmarks Naturfredningsforening, Tænketanken Vela og så også for Nyt Europa. Og derudover, som I jo har set, så har vi haft fantastiske kunstnere og endnu mere fantastiske frivillige, der simpelthen bare har knoklet for, at det her kunne komme til at ske. Så tusind tak alle sammen. Og tak for at insistere på, at vi skal kunne lave noget, der er inspirerende og spændende. Og derfor vil jeg også gerne lige have, vi har meget kort tid tilbage, men alle, der lige har været involveret, rejser sig op, så man kan se, hvem det er, der har været med til at trække det store læs, eller i hvert fald vinker. Så rejser lige op i alle mulige forskellige steder i rummet. Og som I kan se, så den her konference, den har simpelthen været skabt af et samarbejde på alle mulige forskellige måder. Og vi mangler og har brug for rigtig mange gode kræfter, også i den nærmeste fremtid, så vi kan få den samfundsomvæltning, der er brug for. Og vi håber, at I alle sammen vil være med på rejsen. Og en ting, man lige kan gøre sådan umiddelbart efter for at støtte op om det, det er, når vi er færdige, tag en stol, samle den i 25 bunker, og hjælp os også med, at vi også kan holde weekend, når det kommer der til lige om lidt. Så det håber jeg rigtig meget, I alle sammen lige vil hjælpe os med, så vi får ryddet Københavns Universitet op rigtig pænt. Men for ordentligt at afslutte konferencen, så vil jeg gerne give det aller sidste ord til ungdommen, til fremtiden. Magnus og Freja, kom herop. Ja. Hej. Jeg hedder Freja. Og i løbet af den her konference, der har mig og Magnus skrevet lidt ned. Vi har fanget nogle citater og nogle små, sjove øjeblikke, som vi har lagt mærke til. Og det har vi gjort, fordi vi synes, det er virkelig vigtigt, at vi også sætter fokus, eller vi især sætter fokus på det, der sker imellem os. Og det vil vi rigtig gerne ære. Så vi vil starte vores tale eller tankestrøm med at læse højt for jer. Kunne vi måle i engagement, i forundring? Kultur er det, der binder os sammen. Kunst er det, der får tankerne i gang. Hvorfor i alverden skal vi ikke proppe kunst og kultur ned i munden på folk? Opgaven må være, at kunsten bare er iblandt os. Vi skal have et sted at leve, ikke bare et sted at være. Please consider time. Please consider space. Som en introvert, så var det ret skønt kun at interagere med sig selv. Success has once meant connection. National Performance Framework. Children is decriminalized. Jason Hickel, are you there? Capitalism is fundamentally undemocratic. We are the heirs of the world's revolutions. As long as Denmark is a company, the green transition will always just be a new market to go into. Når et barn bliver født her i verden, så er jeg sikker på, at de besidder et dybt flammehav af visdom, af intention, af skaberkraft, forankret i sin sjæl. Men det der sker, det er, at
autoriteter, de hælder gang på gang en lille kop vand ud over vores flamme, og så mister vi langsomt det, vi har inde i os. Det er ikke lykken, det her. Det var aldrig meningen, at vi skulle have så travlt. Man ved ikke, hvad man savner, før man ser det i et butiksvindue. Har du egentlig sat dig ind i, hvad du er stolt af at bruge din tid på? Vi kommer alle sammen et sted fra. Det er en meget god begyndelse. Det kan gøre noget at træde uden for sin comfort zone og komme i spil på en anden måde. Aktivister, de er ret kloge. Jeg savner, at vi er lidt mere kritiske over for det sprog, vi bruger. Det er jo også grænseoverskridende for de fleste af os, det tror jeg. Oikos betyder husholdning. Den her konference, den er virkelig nedefra og op. Det er vigtigt at tænke på. Har vi egentlig fællesskaber at invitere ind i? Man skal jo også sørge for, at folk har lyst til at komme igen. People already know in their hearts exactly what to do. Let's face it, we're fucked. I feel like we are in the 70s. Can you translate Danish? Socialdemokratiet siger til Socialdemokratiet. Prøv at høre, I leder os på vildspor. Og Niels Fuglsang er kritisk over for vækst. Og Stine Bosse skal nå et fly. Jeg synes, det er lidt skizofrent at sidde heroppe i det her panel. At bygge boghylden fra begge ender. Jeg tør godt indrømme, at jeg er ikke den store fortaler for svinebrug. Jeg tror, du er i et safe space. Peter, kommer du til at købe den der gård? Hvor mange har reelt tænkt sig at gå hjem og gennemføre et boligkøb lige nu? Så tror jeg, at din far han kommer lige en lille smule ned for sin liberale høje hest. Vi henvender os til de virksomheder, vi tror på skal eksistere i morgen. Der er ingen, der taler om, at det er dyrt at skabe vækst. In this time, you have to do a lot of activism without being recognized as an activist. Vi håber, at I vil være med til at gentænke det, der normalt tages for givet. Hvornår besluttede vi at skære hele samfundet over i en streg? Jeg vil hellere have en utryg, en usikker og en fantastisk fremtid, end den djævel, jeg kender. Den del, det var faktisk ikke vores tale. Det var vores tale. Og det synes jeg er ret vigtigt at bide mærke i, at det, der skete de sidste 2 dage, det skulle gerne have været en dialog. Og det synes jeg også, jeg har mærket, at den har været. Så derfor så er der også det her. Alt det, vi har skudt i luften, eller alt det, vi har skudt ud her, det kommer især også fra dem, lige så meget fra dem, der sidder ned, som dem, der har stået heroppe. Så nu vil jeg faktisk gerne lige have, at I kigger lige til højre og til venstre, og bagud, og foran, og lige kigger hinanden i øjnene. Og lige anerkender, at det faktisk, vi er samlet her. Det er et nyt format, vi har i Danmark. Den har mange navne. Den kan hedde trivselsøkonomi, og vi kan godt lige kalde den, at vi prøver at tage fat i rødderne på problemerne. De sidste 2 dage, der har vi lagt byggestenene. De byggesten, de står ret stærkt i kraft af vores mangfoldighed. Fordi vi er samlet på tværs af landet, sektorer, fagligheder og erfaringer. Konferencen samler nemlig de spredte vinde af initiativtagerne i samfundet. Det er jer. Og giver os muligheden for at blive en samlet orkan. En orkan kan blæse folk omkuld, men den her, den samler folk op og river dem med. Den første samling i Danmark er sket her, hvor vi har tænkt fælles, reflekteret fælles, drømt fælles, nogen har købt fælles, eller måske skal til det. Og der er brug for, at det her rum skabes i samarbejde med og på tværs af vores fagligheder og hverdage og erfaringer. Den gruppe, vi er i lige nu, det er en ret stærk kerne. Og vi skal lære, hvordan det her rum kan udvides med omhu. Og når hverdagen begynder på mandag,
så skal vi lære at bryde ud af status quo's komfort og stå fast. For vi står potentielt på et vendepunkt i dag. Lige nu så står vi i trivselsøkonomiens tankekerne eller idékerne, og vi kan sagtens, når vi om lidt træder ud af Sønder Campusdøren, vi kan gå hver til sit, vi kan tage hjem, og vi kan synes, det var da egentlig nogle spændende nok samtaler det her. Og så kan vi dele lidt slatter ud af dem til vores kollegaer, vores venner, vores ledere, vores hund og vores familie. Men vi kan også træde fuldkommen anderledes ud af døren. Vi kan også insistere på at vende det her punkt fra et potentiale til en forandring. Og den forandring starter i vores væremåde. Den starter i vores engagement, og den handler om vores mod til at gøre nyt. Så det vi har skabt de sidste 2 dage, det kan blive en start på noget, der kan blive gennemgribende, essentielt for vores forbindelse til hinanden, og for vores forbindelse til den klode, vi lever på. Ja, det kan faktisk bogstaveligt talt være en livsnødvendig forandring, for at kunne tage greb om vores mistrivsel og vores økologiske kriser. Og lige nu så er det op til os at tage fat i det her narrativ, og ændre det, så det er, at det matcher med, hvad vi ved og hvad vi føler, og så er vi oprigtige over for vores viden og vores følelser. Og det er tid til at redefinere reglerne for, hvordan vi arbejder, hvordan vi vækster, hvordan vi omgås. Og det er tid til at redefinere værdierne for os selv og hinanden. Og det er op til jer, det er op til mig, at omfavne et skifte, som vi har brug for. Hvis I oprigtigt har mærket, hvad det handler om, og hvad det er på spil, så skal I tage medejerskabet, som der er i det her samarbejde, og så skal I bære det med ud herfra. Uden for den her osteklokke, som vi sidder i lige nu, der er det her vildt grænseoverskridende. For det er godt nok svært at ændre grundlaget. Og især at stille spørgsmålstegn ved rammer, som folk føler en vis tryghed i. Det er grænseoverskridende at bringe en forandring på banen alene. Men pointen er, at du kan modsat det nuværende økonomiske system italesætte et alternativ på et sprog, som selv din moster kan forstå. Og du kan fjerne fremmedgørelsen fra økonomien og være den, der åbner snakken op. Og for jer, der er ældre end os, vi får tit ansvaret lagt på os omkring klimakrisen. Men vi har ikke topstillinger, og vi er heller ikke ansatte, og vi har ikke ansatte under os. Mange af os er nye i gamet, og mange af jer har en stemme, der træder igennem. Derfor er det virkelig vigtigt, at I også er modige. Og at I rykker på jeres fornemmelser og tør at bringe den her forandring på dagsordenen. Imellem hinanden, imellem jeres kollegaer, som ikke er her. Og at I stiller krav til politikerne om, at det her skal på dagsordenen. Nogle af jer er politikere selv. Det har så meget mere magt, når det vil gøre det sammen på tværs af generationer. Vi har brug for at anerkende, at konferencen starter som et snakkerum, men at den skal forankres som et handlerum. Så hvis du går og brygger på nogle idéer, det kunne være, at arbejdsmiljøet på din arbejdsplads, eller noget, der skal prioriteres anderledes i jeres institution. Det kan være, at du vil købe et hus til 30.000 kroner efter i dag. Eller på en anden måde, måske har købt en bog om fremtidens virksomheder. Og for at der starter nogle tanker. Så bær de idéer uden på tøjet, hvor det kan ses. Bær initiativet og giv plads til, at den her idékerne kan udvikle sig. Og vær ikke bange for at famle, for nogle gange skal vi famle igennem usikkerheden, for at kunne lande det rigtige sted. Så lad os ture bringe idéer på banen, som ikke er prøvet før, fordi så skaber vi et handlerum. Så for at opsummere, vi har brudt isen på de her 2 dage. Vi har taget hul på forestillingen om, at vores samfundsrammer ikke er urokkelige. Men det er ikke alle, som har brudt igennem isen endnu. Som vi selv, så er der mange, som mistrives og ønsker en forandring. Men mange går rundt med den fornemmelse alene, og aner ikke, hvor handlingsrummet er.
så os, der står her i dag. Vi er på en måde en slags ambassadører for den her osteklokke. Og vi er blevet en del af et rigtig stort fællesskab. Og det gør os ret privilegerede. Og det ligger også et stort ansvar på os. Så lad os bære det ansvar sammen. Lad os åbne snakken og initiativet over for vores venner og vores kollegaer, over for vores ledere eller vores ansatte. Og lad os for alt i verden lytte til hinanden. For vores visdom, som vi har, den ligger i vores mangfoldighed. Jo flere vi er, jo klogere er vi. Og jo mindre vi udskammer hinanden, jo stærkere er vi. Trivselsøkonomi tilbyder et nyt narrativ. Vi oplever, at dens præmis først og fremmest handler lige netop om at anerkende, at vi er dybt forbundet til hinanden. Og det handler i høj grad om at lytte, om at fornemme, om at mærke, om at inkludere og samles om det, der binder os sammen. Det, der gør os menneskelige. For trivsel findes slet ikke uden fællesskabet. Så det handler ærligt talt om alt det, der er imellem os. Her kommer en anbefaling, og den går faktisk ud til forældre. Hvis man skulle tabe modet eller gejsten eller den her energi, som man måske kan mærke nu. Sæt dig ved dine børn. For børn, de er mesterdrømmere. Det kunne lige så godt være unge. Mestre til at fornemme, hvad der har værdi. Deres visioner er grænseløse, og de er ikke altid urealistiske, det vi er ved at lære. For de ser igennem systemet, og fordi de ikke er skolet af status quo endnu. Det er tiden til dem, du skal kæmpe for. Og endnu vigtigere, deres levegrundlag. Ja, det er faktisk vitterligt alt levende, som skal lyttes til. Og den iboende værdi hos alt liv er præcis det, vi prøver at sætte rammerne for nu. Vi prøver at skabe strukturen for den anerkendelse. For den handler nemlig om at forstå, at alt liv er livet værd. Tak.